Hej og velkommen. I dag skal vi lege med bukser, eller i dag eller de kommende dage, hvor lang tid du nu har lyst til at bruge på det her. Men det er buksergrundform, vi skal til at have fat i. Og som en af de første ting, når du skal konstruere, det er selvfølgelig, at vi skal have taget de rigtige mål. Så vi skal have målt vores krop, så vi kan få lavet en buksergrundform, der passer til os. Så jeg filmer lige sådan lidt længere ned her, og så viser jeg lige, hvilke mål vi skal tage for at kunne konstruere den her buksegrundform. Så glædelig arbejdsgang og rigtig god fornøjelse med at lave din egen buksegrundform. Husk, du kan altid spørge, hvis der er nogle spørgsmål, skriv en mail eller et eller andet. Yes, okay, lad os komme i gang. Så er vi kommet længere ned på gulvet, således at jeg kan filme mine ben, når jeg lige rejser mig op igen. Nu har jeg sat mig ned. Men det, som vi skal, det er selvfølgelig fat med målebånd. Og så har jeg taget et stykke elastik om min talje. Nu skal jeg se her. Jeg har taget et stykke, bare et smalt stykke elastik omkring min talje. Når du laver for eksempel blusegrundform, nederdel eller kjolegrundform, så tager vi som regel der, hvor vi er smallest. Men hvis dit smalleste sted ligger op helt op under brysterne, så er det sådan ret sjældent, vi har bukser, der går helt derop til. Så man kan måske sige omkring sådan de nederste ribben, eller lige omkring sådan navlen, eller lige over navlen, eller deromkring, der vil jeg sætte mit taljebånd. Nu er den selvfølgelig sort i sort, men du kan se, at der er noget elastik her. Og det er bare, jeg tager den på for ligesom at vise, eller sørge for, at jeg måler fra samme sted fra gang til gang. Så elastikbånd om taljen, lige omkring de nederste ribben. Sørg for, at det sådan er nogenlunde vandret. Og så kan vi begynde at tage vores mål. Og det bliver så yndigt at se på det her, men forhåbentlig så går det. Okay. Så vi starter med at skulle tage mål omkring vores talje og hofte. Jeg vil lige sige, altså have så lidt tøj på som muligt, så du får din reelle mål. Stramme gamasjer kan sagtens komme til at holde dig inde. Selvfølgelig, hvis du render rundt med stramme gamasjer på under din bukser og sådan noget, så kan du gå ud fra det. Men ellers har så lidt tøj på som muligt, således at du får din reelle mål. Og okay, og du står selvfølgelig bare afslappet, og det vil jeg også forsøge at gøre. Vi starter med at måle taljen, der hvor taljebåndet er. Og det skal bare være sådan, hvor du føler dig afslappet og ikke trækker maven ind eller noget som helst. Sådan, jeg tager lige en ordentlig vejrtrækning og slapper af. Så måler jeg min talje, og det er 84 cm. Så den går vi ud fra. Og så har vi hoften, som vi skal tage. Og det er, hvor jeg sådan holder, hvis du har set de andre konstruktionsting, så er det, jeg holder målebåndet på højkant, og så lirker jeg den her ned over min baller og hofter. Og så ligesom forsøger at holde den så vandret som muligt. Jeg holder på begge sider her og ligesom lirker frem og tilbage. Og så lige så snart jeg føler, at den ser svup. Det gør den lige om lidt. Nu skubber jeg lidt. Hvis vi ser, så falder den ned. Så har jeg der, hvor min hofte går til 110,5. Jeg prøver lige. Jeg sætter den på 110 her. Og så dobbelttjekker jeg lige. Fordi at det kan vi godt lide. Og det er meget forskelligt, hvor vi er. 110,5. Perfekt. Okay. Det er meget forskelligt, hvor vi breder sig. Altså, der er nogen, der har sådan bredere sådan muskuløse lår og sådan noget, så kan det godt være, det er længere ned. Og det skal du ikke være ked af. Det kan også være, at der er nogen, der har sådan en større røv end jeg. Jeg har ikke så meget. Men altså, det er meget forskelligt, hvor vi er bredest. Så du skal ikke være ked af, hvis din siger svup et andet sted, end hvor min gør. Jeg har ikke så meget, så det sådan går længere ned, sådan ja, og så videre. Vi er meget forskellige, og det er kun godt. Det skal du ikke være ked af. Men så du skal bare finde ud af, hvor den ser svup henne, og så er det der, du er bredest. Yes! Okay, så har vi noget sidelængde. Nu kommer jeg sådan lidt over i hjørnet af skærmen her. Det, jeg gerne vil måle, det er, hvor lange mine bukseben skal være. Så vi tager fra taljen her. Nu går jeg herover i hjørnet, fordi så kan du se mine fødder. Jeg måler her ude i siden, fordi vi skal have sidelængden. Jeg holder min hånd ved taljen og holder målebåndet på plads. Og fordi jeg ikke har nogen til at hjælpe mig, så bliver jeg jo nødt til at bukke mig ned. Så derfor så holder jeg målebåndet ligesom hele vejen. Sådan at jeg ikke kommer til at sådan strække målebåndet. Og så vil vi gerne have den ned til bunden af
giver det mening? Altså herned til fødderne. Måske en centimeter fra. Altså jeg ved godt, bukser de går ikke sådan super langt ned, men altså hvis du for eksempel skal have nogle, hvad hedder det, brede bukser, meget hvide ben, så kan det være meget fint, at det sådan rent faktisk går ned til din fødder her, så de ikke virker for korte. 112 cm. Hiu, der fik jeg varmen. Nå, 112 cm, lige en centimeter til halvanden, op over min fod, altså op over jorden. Fra min talje, forbi min hofte her. Yes! Okay, så er der, så skal vi lige have, vi skal have sørge for, at vi kan være i bukserne, så vi bruger, det ikke under konstruktion som sådan, men det bruger vi til at tjekke noget. Vi skal have lårvide, vi skal have vide omkring knæet og omkring foden her. Så det man kan gøre, det er lige der, hvor du har det bredeste sted på dit lår. Der måler du lige, og min siger 62,5. Så kunne man jo lige tjekke det andet, fordi at vi er ofte ikke særlig symmetriske her. Vi sagde 62,5, ikke? Her der siger den 63,5, så der vil jeg jo gå ud fra den her, fordi at den er bredere. Det næste, vi skal have, det er vores knæ. Og hvis du syr i fast stof, så kan du godt se, at så skal vi kunne bøje knæet. Det er så smukt det her. 45. Fordi at hvis nu jeg bare havde strakt knæ, så kan du se, så er der noget ekstra plads. Og så ville jeg måske kunne måle det hele ned til 40 cm. Men så hvis jeg holdt den her på 40 cm, så ville det være lidt svært for mig at bøje knæet. Så derfor så måler vi, mens vi har bøjet knæet ned ind i knæhasen, og så måler ud. Der hvor de knæ er bredest. Og lige en sidste ting her, inden vi filmer et andet sted, det er, at vi skal have målt omkring foden her, og der skal vi også rundt om foden, fordi at vi skal kunne komme ned i vores bukser, uden at vi sprætter sømme op og sådan nogle ting. Så derfor så måler jeg, så sørger jeg lige for, at jeg kan få mit målebånd igennem min fod her og her og det hele, og det er cirka 34. Så kan jeg komme ned i mine bukser. Så har vi lige en sidste ting, der skal vi ned og sidde. Ja, og nu har jeg sat mig ned. Og det sidste mål, vi lige skal have med, inden vi kan konstruere, det er vores livhøjde. Når vi for eksempel måler til nederdel, så står vi op og måler fra talje til hofte. Når vi skal måle til bukserne, så sætter vi os ned på noget helt fladt. Nu har jeg sat mig på sådan en kamelstol her. Men bare sæt dig på et bord, sådan at det er helt hårdt og fladt, det du skal sidde på, og så tager du og måler fra taljebåndet her, og ned til stolen af korteste vej her i siden. Og jeg lægger bare min, altså hvis nu vi leger, så lægger jeg bare min tommelfinger fladt, sådan at den rammer bordfladen, eller hvad du nu sidder på, og så er det så der, målet går til. Og i mit tilfælde er det 30 cm fra mit taljebånd, og ned til stolen, og det er derfor, det helst ikke skal være så blødt som muligt, det man sidder på, fordi så kan man nemt komme til at trykke endnu længere ned. Så sæt dig på noget hårdt, og mål din side her. Vildt, således. Så har vi alle de mål, vi skal bruge, og så kan vi gå i gang med at konstruere. Hurra!